Hej alle sammen, og velkommen til afsnit 5 i denne serie om danske traditioner og skikke. I dette afsnit vil jeg fortælle jer om tre danske juletraditioner og forklare, hvor de kommer fra. Den første tradition er julenissen, som vi pynter med hvert år, og den har en meget spændende historie. Nisser er overnaturlige væsner, som vi har kendt i Norden fra hedensk tid. I vikingetiden havde folk små figurer af hus- eller gårdguder. De hed vætter og skulle beskytte hjemmet og familien. For at få denne beskyttelse ofrede vikingerne til vætterne, og det var mest offergaver i form af mad, mere præcist fade med god grød. Dyrkelsen af husguderne holdt op, da kristendommen kom, men i hele Norden fortsatte troen på de overnaturlige væsner. For eksempel herskede der ingen tvivl om, at en mandlig vætte regerede i stalle og lader. I de forskellige lande og egne havde dette væsen varierende navne. I Sverige blev han kaldt Tomten, fordi han boede, hvor gården blev bygget. I Norge hed han Garvor, og i Finland blev navnet Tontu. I Danmark kaldte man ham først gårdboen, men i løbet af middelalderen fik han navnet Nis eller Nisse. Det er et kælenavn for Nils, som igen stammer fra navnet Nikolaus. Nisserne er siden blevet kendt som de små husvæsner, der skulle have den gode julegrød, og som sammen med katten levede på loftet eller i kælderen, hvorfra de bragte gaver til hjemmets børn. Svaret på gåden om, hvor nisserne stammer fra, kan også findes i et sagn, der fortæller om Guds udstødelse af de onde engle. De onde engle havde syndet mod Gud, og som straf nedstyrtede han dem fra himlen. I deres fald landede de mange forskellige steder, da de ikke alle sammen kunne nå frem til helvede. Nogle faldt på høje bakker, det var trolde og bjergfolk. Andre faldt ned på enge og i moser, og de blev kaldt for elverfolk. Endelig faldt en del ned i eller tæt ved gårdene, og disse væsner blev kaldt gårdfolk eller nisser. Nissens løn var den gode grød og en respektfuld behandling. Havde man en nisse i huset og ville af med ham, kunne det ske ved en fælles overenskomst. Ondsindede nisser måtte man derimod fjerne med magt. Den rigtige nisse er ungkarl, og man kan møde ham hele året. Men den særlige julenisse, som dukkede op i midten af 1800-tallet, har familie med både kone og børn. Nissen er flere steder beskrevet som en lille mand på størrelse med en 10-årig dreng. Han havde skæg og bar middelalderens almindelige bundetøj, det vil sige grå bukser, træsko, en kofte og rød hue. Den beklædning genkender vi stadig som julenissens dragt. Denne lille mand blev gårdens skytsånd, og bønderne var heldige, hvis de havde sådan en beskytter boende.
Var man god ved nissen, hjalp han i lader og stalle om natten og sørgede for, at husdyrene havde det godt. Nissens hjælp var ikke altid venlig over for andre og kunne bestå i at stjæle foder til hestene eller hugge korn fra nabogården. Nissen kunne dog også være drillesyg og stædig. Hvis nissen havde held med at drille, lå han højt og triumferende. Nissen kunne også selv blive drillet eller generet ved, at folkene brændte hans grød på eller glemte smørklatten. Respektløse nisseejere risikerede, at nissen hævnede sig. Hvis det skete, lavede han ulykker på gården, for eksempel ved at slå gårdens bedste ko ned eller kaste folk frem og tilbage over husets tag en hel nat. Det var derfor meget vigtigt at være på god fod med den lille, magtfulde mand. Kendskabet til nissen spredte sig fra land til by gennem historier om folketro og skikke. Såkaldte folkemindesamlere rejste rundt i landet og nedskrev sagn og fortællinger om nissefolket, som derefter blev udgivet. En af de ældste nissetegninger er fra 1842 og forestiller en nisse, der sidder i stallen hos hesten. Maleren Constantin Hansen holdt en julefest i 1836 i sin lejlighed i Rom, hvor han havde pyntet op med klip, der forestillede nisser. Det er det første vidnesbyrd om, at nogen har lavet særligt nissepynt, specielt fordi det var jul. Den næste tradition, jeg vil fortælle jer om, er adventskransen. Den stammer fra Tyskland, hvor teologen Johann Heinrich Wichern i 1839 introducerede den i sit missionsarbejde. Hans adventskrans så dog anderledes ud end den, vi kender i dag. Wicherns krans havde fire store hvide lys, et for hver søndag i advent, men også et antal mindre røde lys. De små lys varierede i antal, afhængig af antallet af hverdage fra første søndag i advent til juleaften. Farverne var vigtige for Wichern. Han så rød som symbol på kærlighed og hvid som symbol på uskyld. Det gav ham nogle vanskeligheder, da man i kirkelige kredse mente, at lysene burde være lilla, nærmere bestemt violet. Farven er i kirken forbundet med advent, der er det kirkelige nytår. Tiden var oprindeligt tænkt som åndelig forberedelse på Jesus fødselsdag, primært gennem faste og bod. Violet symboliserer bod og forberedelse i den katolske kirke. Wichern brugte et kasseret vognhjul til sin første adventskrans og ikke en krans bundet af gran. I Danmark så man de første adventskranse i årene omkring 1. verdenskrig i Sønderjylland, som dengang var i tyske hænder. Her blev adventskransen pyntet med røde og hvide bånd, både for at følge Wicherns farvesymbolik, men også for at markere det danske tilhørsforhold. Da Sønderjylland blev lagt til Danmark, blev traditionen lige så stille udbredt i resten af landet.
Det var dog først omkring 1940, at adventskransen fik sit helt store gennembrud hos den danske befolkning. Her havde Billedbladet taget billeder under et besøg hos dronning Alexandrine af hendes smukke adventskrans. Efter artiklen udkom, blev adventskransen for alvor populær. Traditionen havde hun medbragt fra sit tyske hjemland, og hun havde allerede indført den som del af de faste juleskikke i kongehuset i 1918. Populariteten blev ikke mindre ved besættelsen under 2. verdenskrig, hvor man tændte lys som et symbol på frihed. Den fine krans med de røde og hvide farver blev til et symbol på danske værdier, hvilket også var tydeligt, da adventskransen blev udvalgt som motiv til det første julemærke efter krigens afslutning. Det var også først herefter, at traditionen blev udbredt til de danske kirker. I dag har de fleste danske kirker en adventskrans, der bliver tændt hver søndag op til jul. I dag er det hverken en fast tradition, at kransen skal være bundet af gran, eller at bånd og lys skal have specifikke farver. Det er ikke engang nødvendigt, at adventskransen rent faktisk har form af en krans. Der findes et utal af smukke dekorationer, hvor det eneste kendetegn fra den oprindelige tradition er de hvide lys. Den sidste tradition, som jeg vil fortælle jer om i dette afsnit, er kalenderlyset. Det er en forholdsvis ny juletradition, men den bunder i en gammel skik, hvor man talte dagene til jul ved hjælp af et lys. I 1920'erne lavede folk for eksempel deres egne kalenderlys ved at tegne streger med en tusch på et lys. Stregerne delte lyset op i 24 lige store dele, og en del blev brændt ned for hver dag. Når den sidste del var brændt ned, var det juleaften og tid til at tænde juletræet. Den danske virksomhed Asp Holmblad begyndte at producere de første kalenderlys med trykte tal og streger i 1942. Til kalenderlyset hører ofte en hjemmelavet juledekoration af ler og gran. Dekorationen er tit pyntet med andet naturpynt, som for eksempel kristtorn, mistelten, kogler, mos og andre tørrede planter fra haven eller skoven. Bånd og nisser bruges også som pynt i juledekorationen. Faktisk er det kun fantasien, der sætter grænser, så dekorationerne kan både være store og små. Det var slut på den femte del i denne serie om danske traditioner og skikke. Jeg vender tilbage igen snart med det næste afsnit. Hej hej! If you would like to support my work making these recordings, please consider becoming one of my patrons by clicking the link to my Patreon profile in the video description below. Also, remember to like this video and subscribe to my channel for more. Thank you!